skal ikke få en anden sang på, så jeg kan få lidt noget. FC. Nej, du skal gå sådan der ned på posten, Daniel. Du skal gå sådan der ned på posten, Daniel. Det skal du. Daniel, vil du gøre det? Jo, du gør. Jeg giver hele aften. Lad ham gå sådan her ned på posten, Daniel. Christian, gem maskinen. Det er så sindssygt, det der. Nej, der var godt med dig. Det er Crash in the Clown, ja. Crash in the Clown. Det er det. Lad være sådan der, lad være sådan der. Ja, gem. Du skal ned på poppen sådan der, Daniel. Daniel, kig lige over på kameraet, Daniel. Daniel, kig lige over på kameraet. Daniel, kig lige over på kameraet.